Namaste og velkommen til Anuttara Yoga. Så nu vil jeg præsentere nyrernes lyd for jer. Så det er nyrernes helbredende lyd, og det kommer fra en taoistisk mester, som hedder Master Mandakshiya. En øvelse at forvandle stress til vitalitet. Og lige nu er det vinter. Lige nu er det midten af januar 2024. Og om vinteren så er det vandelementet, der kan komme i ubalans. Så vandelementet er vinterens element ifølge traditionel kinesisk medicin, også Dao. Og vinterens element resonerer med nyrernes energi. Så nyrerne, de ser sådan her ud. Nyrerne, de ligner kidneybønner, og de har størrelse af ører hver. Det er 2 af slagsen. På nyrerne så har vi binyrerne. Dem kan I se som sådan små gule pyramider, som ligger på nyrerne. Og nyrerne, de filtrerer jo blodet, og vandet eller væsken kommer ned i nyrebækkenet i de her lange slange ned til urinblæren. Og så bliver det så tis, som vi tisser ud med vores urinrør. Så nyrerne, de er sådan placeret, det her det er hofteknoglerne, bækkenbundsknoglerne og rygsøjlen, og så har vi ribbenen her. Så nyrerne, de ligger sådan, halvdelen ligger uden for det nederste ribben, og halvdelen ligger beskyttet over de nederste ribben i ryggen. Så på skelet vil det se sådan her ud, at nyrerne de ligger sådan cirka her, men det kan variere virkelig fra menneske til menneske. Vi er meget forskellige indenfor, som vi er også udenfor. Så nyrerne er forbundet med visse følelser, som kan blive aktiveret om vinteren, når det er koldt. Så nyrerne er vandelement, og vand det bliver meget koldt, og det kan fryse, når det er vinter. Og vores nyrer kan komme i ubalans, og det kan så skabe, ifølge Master Mandakshiya her, så kan det skabe følelser af angst, eller man føler sig ængstelig. Måske frygt, eller at kroppen sådan er alarmberedskab og stivner til. Det kan også udmønte sig i, at man har meget spændt lænderyg, spændte psoasmuskler, så nyrerne de ligger inde i psoas. Og binyrerne snakker hele tiden med psoas og fortæller psoas, som er mørbrædderne, hvad vi skal. Så psoas fester her og går ned i bækkenet og gør, at vi kan løbe og gå og rulle os sammen til en bold i fosterstilling og beskytte os. Så nyrerne de ligger jo her, og psoas ligger ligesom, de ligger nyrerne ligger inde i psoas. Og binyrerne fortæller så psoas om psoasmusklerne kan slappe af, eller hvis de skal være i alarm. Og i alarm betyder så, hvis der er en trussel, hvis vi skal passe på os selv, det betyder at løbe væk. Det betyder at krølle sammen i en bold, beskytte sig i fosterstilling. Men det kan også betyde, at vi kan slappe af. Så som sagt, binyrerne, psoasmusklerne er biointelligente muskler, reagerer lynhurtigt, og hvis der er meget alarmberedskab i vores system, så kan psoas blive helt spændte og gøre ondt.
det kan blive helt spændende. Man kan have ondt i maven og ryggen og iskærsning af benene, knæene, fødderne. Men også kan det sprede sig op mod skuldrene, mellem skulderbladene og nakken og op mod kæberne. Man får helt spændte skuldre, og det gør ondt i ryggen. Og nu har jeg studeret rigtig meget menneskets evolution, eller biologiske væsener på jordklodens evolution. Og fra et evolutionsperspektiv, at overleve, så er det jo klart, at vi bliver mere sådan spændt i løbet af vinteren, fordi at heroppe i det kolde nord, så er det meget vigtigt, at vi er samlet med vores flok, med vores tribe, med vores gruppe, når det er vinter. Og jeg ved, at i Norge har de haft omkring 30 minusgrader her i januar, og når det er 30 minusgrader udenfor, så skal man være virkelig forberedt. Man skal have, altså, de væsener, som vi har været stenaldersmenneskerne, eller de væsener, vi har været før vi blev mennesker, så kræver det jo virkelig, at man har forberedt sig med brænde, ilt, man skal have pels, man skal have mad, og man skal have være beskyttet. Og hvis man har en tribe, som har bygget op, nu klarer vi vinteren her, og så sker der noget, man bliver smidt ud fra sin gruppe, så vil man ikke kunne klare sig specielt lang tid alene i vildmarken. Det er 30 minusgrader. Man vil let kunne fryse ihjel, og man kunne også let blive offer for at blive spist af et rovdyr, der er sultent, og ser som et nemt bytte. Så det er jo klart, at de væsener, som har haft en vis form for angst, sådan en lille grundlæggende angst, haft den her frygt for fremtiden, hvor man skal klare vinteren, var urolig og ligesom har været en vis form for alarm over de mest grundlæggende behov at overleve. Det er klart, at de væsener har overlevet og reproducerer sig, så det ligger sådan rigtig dybt i vores celler, i vores DNA, vores overlevelse. Og det påvirker så vores nyere ifølge kinesisk traditionel medicin. Så når nyrerne kommer i ubalans, får vi også de her lænderygsmerter. Så når nyrerne er i balance, og de er varme, og vi fungerer, så vil musklerne i lænderyggen og benene slappe af, og blive mere bløde og organiske. Og så vil vi også have de her dyder af venlighed, og vi vil have dyder af mildhed, sagtmodighed. Vi vil have dyder af blødhed, opvagthed, overvågenhed, vågenhed og kvik. At vi er kvikke, men alligevel er en tilstand af indre ro. Så Master Mantak Chia, han skriver her, at vinteren, det er nyrernes årstid. Deres element er vand, og deres farve, den er sort eller mørkeblå. Så det er sådan en indsø eller havets farve. Og de her øvelser, de er gamle shamanistiske øvelser, har rødder i shamanisme, gamle taoistiske øvelser, hvor de gamle taoistiske mester har kunnet mærke den levende krop, hvordan den reagerer og responderer. Så de her øvelser, alle organerne har et lyd. Og nyrernes lyd, det er så jeg har et billede her, hvor det står skrevet. Det bliver måske lidt omvendt. Det er C-H-O-O. Så øvelsen vil jeg vise jer nu. Der er en ting til, forresten, at der er jo så sådan, den her filosofi, den er sådan, at i løbet af dagen, så vi vågner op, og så har vi mennesker en dag, og i løbet af dagen, så kan det godt ske, at vi bliver vrede, vi bliver irriteret, vi bliver angst,
Alle de her følelser kommer, og nu har jeg fortalt om vinterens følelser med angst eller ængstelse eller alarm af frygt. Og løbet af dagen så bygger man op den her stress, og så anbefaler man også, at man gør de her øvelser om aftenen, så man ligesom giver slip på release, man giver slip på dagens opbyggede stress, og så giver man det til jorden. Og jorden har den evne, at jorden kan jo forvandle vores naturlige skrald til vitalitet, til sund jord. Til en sund jord, hvor nye planter og frøer kan vokse, til nye træer, til frugter og bær, til mad vi kan spise, til dyder. Så den her øvelse går ud på at forvandle sin stress til dyder. Så vi forvandler de her stressende følelser til nogle gavnlige følelser. Og det gør vi gennem, at organerne giver slip. Og vi giver slip, fra nyrepunkter. Så inde i hånden her har vi et nyrepunkt. Men vi har også et nyrepunkt under fødderne. Og det er en nyrepunkt, har jeg et billede på her. Så nyrepunktet, det er der hvor de to trædepuder går op. Så heroppe i svangen, her har vi nyrepunkt. Man kan massere, der er en del ømme der. Så vi ligesom giver slip fra det her punkt ned til jorden. Og så i tillid til, at jorden forvandler vores stress til dyder, til vitalitet. Så nu viser jeg øvelsen. Jeg sidder og skruer på stolen, men i næste video, så laver vi hele øvelsen, og der sidder jeg så og kigger fremme. Så derfor er den her introduktion meget vigtig, hvis man vil følge selve øvelsen, som kommer i næste video. Så det anbefaler, at man sidder på en stol. Så man sidder på en stol. Og så først får man så kontakt med sine nyrer. De sidder både på forsiden af kroppen, men de sidder også her på bagsiden af kroppen. Så når man laver selve øvelsen, så går man op på tæerne, fletter fingrene om knæene, og så skyder man ud, specielt lænderyggen. Man skyder ud, så nyrerne skyder ud og giver slip på den tunge, fugtige energi. Man ånder ind. Så lægger man hænder på knæ og giver slip på de stressende følelser. Så tak fordi at du lyttede med her på den her introduktionsvideo. Og nu så kommer der en video, hvor vi laver nyre lyden sammen. Velkommen til den og følg med, praktisere.